Jeg vil brænde op 1-0 sejr i dag over Viborg. Top 6 placering er sikret, og du får lov at blive matchvinder på et fremragende mål. Kan du prøve at tage sig igennem den situation? Bøjsen han får den til sidst skrullet ind over. Jeg ved ikke lige på linjen, tror jeg. Og Rygaard kalder på den og prøver at holde de andre væk. Allerede der havde jeg tænkt på at lave saksespark, men jeg lod Rygaard give chancen, og så dumpede den ned, og så tog chancen. Og I har sikret den her top 6-placering nu. Hvordan er det at ligesom have nået sæsonmålsætningen med overlevelse allerede på det her tidspunkt? Jamen, vi er utroligt tilfredse og glade for, at vi allerede har klaret det nu over overlevelsen. Og nu skal vi bare sætte nogle nye mål. Og hvad bliver det? Er det, tør man håbe på medaljer, eller skal I bare få den bedst mulige placering, eller hvad er målsætningen? Jamen ja, så vi er jo så tæt på medaljer, kan man sige, som vi kan være. Så det er nok det næste mål, vi kommer til at sætte os, det er helt sikkert. Og nu sikrer I som sagt den her top 6-placering i dag. Får I lov til at fejre det lidt i aften? Ja, jeg tror ikke, David han er bleg for, at vi går ud og fejrer det lidt. Så det er jo bare fantastisk.